Hvad hedder du? Jeg hedder Heidi. Hej Heidi. Hej. Hvor lang tid har du arbejdet her? Det har jeg i 1,5 år. Okay, super. Hvad er sådan super træls, når du går ind i et klasselokale og skal til at gøre rent efter alle eleverne? Altså, jeg synes, det værste er, når alle stolene står hulter til bulter. Det tager mig rigtig lang tid, og jeg skal sætte dem på plads. Og alle ledningerne, de ligger også, det tager også rigtig lang tid. Og så tit og ofte, så ligger der madrester rundt omkring på gulvet, og der er svært noget ude i gulvene. Og ja, sådan, det er nok det værste, at man kommer ind til sådan en klasse, hvor det hele det bare er væltet rundt. Så yes. Og hvad er sådan, hvis der er noget, som du sådan bliver glad for, når du ser, når du kommer ind i et klasselokale, hvor du tænker, det var super godt, at det var gjort, det gør det hele meget nemmere? Så jeg havde en periode, hvor det var over i A1 og A2, hvad de hedder jeg. Der var stolene sat op, og der var ryddet op, og alt skrald var puttet i skraldespanden. Og altså, det sparer mig for en del tid, fordi hovedsageligt af den tid, jeg bruger inde i klasselokalet, det er faktisk at rydde op. Og så er der bare ikke så meget tid til at gøre rent. Og jeg skal næsten have ryddet op, før jeg kan gøre rent det. Ja, det er klart. Yes. Har du sådan et godt råd til eleverne, eller en ting, hvor du sådan tænker, det gør altså, det noget jeg tænker, det vil være hurtigere for dem at sætte deres egen stol op, end jeg skal sætte en 30 stole op. Ja. Og det vil i hvert fald hjælpe mig rigtig meget, bare det, at stolen er sat ind til bordet, eller sat op i det bord, den nu kan. Ja. Og så lige smide sit skrald ud, når man går ud af døren alligevel. Tak skal du have. Velbekomme.